Godt. Det vi har her er tegning af fosfor, dannelsen af fosfor og udbredelsen af fosfor. På billede 1 har vi en landmand, som sprayer sin mark med fosfor. Og som vi kan se i jorden, er der naturlige mængder af fosfor, som der også er beskrevet i vores artikel, vi har læst til i dag. Det er et vigtigt næringsstof. Et meget vigtigt næringsstof. Når det så er der grunden til, at landmanden sprayer det ud, er for, at de små planter her kan vokse så store, som vi ser på billede 2. De er lige pludselig blevet meget større nu. og så sker der så det, at jorden kan kun optage en vis mængde fosfor. Og som vi ser her, der er kommet alt for meget fosfor i jorden. Så begynder, som pilene de også indikerer, begynder det at søge ud mod en lille sø, hvad kan man kalde det. Ja. Og der lever der altså fisk og en død plante. Der lever også normale planter. og så på billede 3 her, der kan vi så se problemet, der ligger i. Det er en val. Det er fosfor, det er valen, der er der. Og vi har nogle døde planter, som der ikke kan... Det er simpelthen for meget fosfor, som de har fået i sig, som så har gjort, at de ikke kunne tåle det. Og så det med solen. Nå ja, og så solen, når den kommer ned, så hvad sker der så? Altså, algerne, der gror, ikke? Jeg skal lige se. Hvad var det, der stod? Søger på sol. Skynd dig lige lidt, mand. Vi kan ikke stoppe det her. Fuck er det? Nej, det går det helt væk. Skynd dig ned. Okay, fuck det. Ja, så har vi et problem. Algedannelsen, som vi ser her. Nå, fordi der ikke kommer ilt nok fra solen, så fiskene de dør. Okay, som vi ser her, er der mange fisk. Vi kan næsten tælle, hvor mange fisk, der er døde. 1, 2, 3, der er et par stykker her. Og der ligger noget algevækst her op foran, hvis vi kan se det. Lige her. Masser af algevækst. På grund af den store mængde næringsstoffer, der er kommet ned i vandet. Samtidig med at solen så lyser ned på det, og så giver den tilført en ekstra. Så det er sådan set det, vi har om fosfor. Håber, det har været lærerigt. Hej hej.